Godmorgen. Og velkommen til dagens video. I de næste 24 timer, der spiser vi som... Jasmin Lind. Og det glæder vi os til. Det glæder vi os rigtig meget til, fordi hun spiser noget lækker mad. Ja. For et års tid siden, der lagde Jasmin en video op med, hvad hun spiser på en dag. Og den efterligner vi i dag. Det gør vi. Så hvad skal vi have til morgenmad? Toast. Vi skal simpelthen have toast til morgenmad. Vi laver jo ikke vores toast helt på den samme måde, som hun gør. Hun tog så noget rigtig groft brød. Ja. Og så havde hun ikke noget skinke. Så det blev bare brød og ost. Og vi laver altså en ganske almindelig toast. Ja. Så skal vi ikke bare få lavet og serveret dem? Jo, det skal vi. Det er en god måde med det her. Det her er en toast. Det her er en toast, der hører sig af. Ja. Vi kan ikke lide hinanden. Og så drikker vi et glas vand til. Det gør vi. Det gør også Jasmin. Så spises der. Det var den morgenmad. Hvad synes I om det? Det var lækkert. Det er faktisk nok den bedste morgenmad, jeg har fået i dag. Næste måltid bliver selvfølgelig frokost. Ja. Men før vi skal have det, så skal vi lige have gjort rent ved... Monty og Manka. Og I kan lige prøve at se, hvordan deres bur ser ud efter 2-3 dage. Der er ligesom en grund til, at de hedder marsvin. Prøv lige at se det her. Det er sgu nogle svin. Så er det tid til frokost. Og hvad skal vi have til frokost? Tortillas. Vi skal simpelthen have en tortilla-pandekage til frokost. Ja. Og det er jo lidt sjovt for os, fordi toast og tortillas, det er noget, vi plejer at spise til aftensmad. Lige præcis. Og nu starter vi dagen med det. Ja. Jasmin puttede jo kylling i hendes. Vi plejer at putte oksekød i. Ja. Så jeg glæder mig til at prøve at smage det. Lad os komme i gang med at lave det. Ja. Vi har en tortillepandekage, ja. Dressing, kylling, tomat, agurk, gulerod, salat, ærter og majs. Det er det, vi har. Hvad synes I om kylling i tortillepandekagen? Det var jeg helt vild med. Det smager ret godt. Mm. Ja, det kommer vi i hvert fald til at lave igen. Det kommer vi til at lave. Tak til Jasmin. Nu slapper vi lige lidt af. Ja. Og så vender vi tilbage, når det er tid til en eftermiddagssnack. For det spiste hun nemlig også. Og det glæder vi os til. Ja. Snacktid! Hvad skal vi have til snack? Hvad spiser Jasmin hen til snack? Is. Hun spiser is. Så vi flyver ud i fryseren og finder en is. 3, 2, 1, nu! Hvad er det for en form for galskab? Det er isdans. Jeg åbner altså fryseren nu. Tada! Sodavandsis eller Magnum? Vi skal have en Magnum. Magnum. Og det hedder en Magnum, ja. Det gør vi. Så går vi ud i det gode vejr og spiser is. Det gør vi. A few moments later. Det var sagt suse med en lækker is. Ja, det var det. Det var jo godt nok ikke lige den is, Jasmin hun fik. Nej.
Men vi kunne ikke lige finde den. Der er en snack mere, og det er den samme. Det er den samme. Hun spiser nemlig også popcorn som ja. Eftermiddagssnack. Men. Det er jo ikke nok for os bare at spise popcorn. Vi skal have lavet en konkurrence ud af det. Ja. I børnenes rekordbog, der står en Jonathan Pedersen, som har spist 19 gram popcorn på 1 minut. Vi har 19 gram popcorn. Det har vi. I vores skål. Og så skal vi se, om vi kan slå ham. Og så tænker I, men Patrick og Michelle er ikke snud, fordi I er jo mere end 13 år. Men så tig stille. Men vi skal simpelthen spise på under 1 minut. Er vi klar? Yep. 3, 2, 1, nu! Så bliver man lige en kaj. En kaj og en kajer. Åh, det er godt nok. Det er godt nok. Ej, jeg får ikke 100. Hvem fanden kan han det? I halvvej. Ej. Det er det ikke. Kig på kamera, kom nu. Så det bare nyder den ind. Kig på kamera. Det er jo fuldstændig umuligt. Han må have snydt. Vi lige blev slået af en dreng på 13 år. Men altså, popcornen smager jo godt. Mhm. Det er jo galskab. Ja, nu sidder folk jo nok og undrer sig over, hvorfor vi sidder i en bil. Vi er jo kørt et sted hen for at finde noget aftensmad. Ja. Fordi hvad er det, Jasmine Lind spiser til aftensmad? En burger. Og? Pommes frites. Og det bestiller hun. Sammen med Mika. Så vi skal selvfølgelig også bestille burger og pomfritter. Ja. Men før vi gør det, kan du så ikke lige vise, hvad vi har taget med? Det skal vi ikke spise. Nej, vi har taget brød med til ænderne. Vi holder nemlig nede ved nogle ænder. Ja. Eller, vi kan ikke lige se nogen lige nu. Nej, men der er masser af måger og måger. Ja, og måger, dem er jeg bange for. Det skal jeg også sige lige, synes jeg. Men vi prøver lige at se, om vi kan fange en and. Ja. Skal vi bare kaste ud til den nu, eller? Ja. Den får bare alt den der. Ja, den gør så. Nej, nu kommer mågerne. Den sagde mor. Ej, der kommer en psykopat måge der. Rolig. De går på en træ. Stem den der. Ja. 3, 2, 1. Nu prøver vi lige med GoPro-kameraet at filme inderne ned under vandet. Hvis vi kan. Fordi der ikke er. Jeg var lidt skuffet over, at inderne ikke kom helt hen til. Og jeg havde virkelig glædet mig til at stikke kameraet ned i vandet og filme de der, andefødder der. Man kunne ikke rigtig se inderne på videoen, men jeg har lige set det igennem, og man kan faktisk se en lille fisk. Ja. Nu skal vi jo have aftensmad. Endelig. Og vi skal bestille burger og pomfritter. Det var det, Jasmine Lind gjorde. Ja, og det lignede, det var sådan et fint sted, de bestilte fra. Men de kommer også fra København. Ja, og vi kommer ikke fra København. Vi har kun. Så vi bestiller på McDonald's. Det er det, vi har. Der kører vi ned nu, og når vi har bestilt maden, så tager vi det med ud i bilen og kører et sted hen, hvor vi kan sidde og spise. Ja, det gør vi. Så er vi klar til at spise. Det er vi. Hvad har du købt for din burger? Jeg har købt en burger med 2 bøffer, ketchup og bacon. Hvad for en burger har du valgt? Jeg har købt en Big Tasty, uden råløg. Big Tasty Bacon, tror Big jeg. Tasty Bacon. Jeg har også købt en Big Tasty Bacon. Og så er der ketchup i lige om lidt. Så er den bare perfekt. Men vi skal spise nu. Ja, vi må da komme med at spise. Er du så? Har du 20 starter, mand? Vi vender tilbage, når vi har tævet hende. Ja, det gør vi. A little longer than a few minutes later. Det der, det smagte godt. Ja. Yeah. Vi har jo fundet sådan en park, skorstræk legeplads, at sidde og spise ved. Ja. Yeah. Og det er rigtig hyggeligt. Men der er bare 1000 fugle, som skriger løs. Men nu venter vi lige på, at du får
snøvlede dig færdig med den burger der. Ja. Og så leger vi måske lige en lille smule på legepladsen. Og så skal vi hjem og have dagens sidste lille snack. Så blev det tid til sidste snack. Aftensnack. Og det er æble. Men Jasmin, hun spiser jo peanut butter til. Ja. Det har vi ikke. Det har vi desværre ikke. Så vi har men. Patrick fik en god idé. Hold inde. Fordi hvad er bedre end peanut butter? Det er Nutella. Jeg har aldrig smagt æble med Nutella. Jeg har aldrig smagt æble med Nutella. Skal vi taste teste? Ja, det skal vi. 3, 2, 1. Åh, det smager. Jeg kan altså bedre lide æble og så Nutella ved siden af. Kan vi hente en te til dig? Jeg sidder og spiser Nutella. Det smager godt. Jeg tænker, vi lige venter med at spise æblerne færdigt, til vi har sluttet videoen, fordi den der lyd, når man sidder og smasker æbler, det bliver ikke en fed video. Nej, så vi slutter lige af for jeres skyld. Er I blevet mætte i dag? Jeg er blevet overmætte nærmest. Ja, det er også. Det er jo nok primært det der McDonald's mad. Vi har i hvert fald fået nok at spise. Og det har været noget mega lækkert med. Tak for mad, Jasmin. Ja. Hvad var jeres yndlingsret? For mig var det enten toast eller aftensmaden burger og pommes frites. For mig var det enten tortillas med kylling eller aftensmaden. Altså, jeg vil gerne sige toast, men det er sådan normalt, vi får. Så jeg siger tortillas og det her. Hvis I kunne tænke jer, at vi prøvede at spise som en anden kendt person, så må I lige skrive det ned i kommentarsporene. Men ja, det var jo så alt for denne video. Det var det. Hvad er det, folk skal huske, før de ser vores næste YouTube-video? Like. Og subscribe. Og når de sidder og keder sig efter skole, hvad kan de så gå ind på? TikTok og Instagram. Så kan de jo for eksempel lige gå ind på TikTok og Instagram og følge os derinde. Hvis ikke man kan finde dig ind, så er der links nede i beskrivelsen. Det er der. Og tak fordi I så med i den her video. Vi ses i næste video. Hvor er det, vi skal hen i dag? Det er sammenland. Ej, hvor er det fedt, det der. Så får I kameraet med op i to og sammen. Yeah!